alle sammen. Vi skal arbejde lidt i historie. Det skal vi inde på Gyldendals portal. Så vi starter med at skrive Gyldendal og historie i vores søgefelt på vores computer. Gyldendal historie, der har jeg gjort klar her. Så dukker det her op. Der går I ned, og så vælger I 3. til 6. klasse. Altså vælger 3. til 6. klasse. Nu driller mit internet lige en gang, men den kommer så alligevel. Det var dejligt. Når I kommer ind her, så ligger der nogle forskellige forløb. Der vælger vi 3. til 6. klasse her på toppen. 3. til 6. klasse. Og så kommer nogle forskellige forløb, vi kan arbejde med i historie. Og der går vi lidt nedad her og vælger den, der hedder kommunikation. Altså det der med, hvordan man kommunikerer med hinanden. Lige nu der er det via en YouTube-video, så der er ikke så meget envejskommunikation. I kan ikke rigtig svare igen på den her. Den trykker vi på. Nu kommer jeg til at trykke op igen. Vi kører ned igen. Åbner kommunikation. Yes. Så det er altså kommunikation, vi finder. Og så åbner der sig nogle forskellige opgaver, som man kan lave og læse. Jeg starter med et billede her. Det er en side at tilgrafere. Og så kan man ellers gå i gang herovre siden og sige, okay, jeg vil godt lige starte op her. Jeg starter med mål. Man starter med at læse, hvad er målet for det her? Jamen det er, du skal være rede for, hvad nye former for kommunikation har betydet for samfundet og så videre. Når man har læst, så kører man videre her. Og så kommer der simpelthen lidt, man kan læse, lidt billeder, man kan se. Og også, når vi kommer videre, nogle forskellige opgaver, I skal prøve at løse. For at I rigtig kan bevæge rundt i det her univers her, der skal I selvfølgelig huske at logge ind via jeres Unilogin, og så skulle de gerne helt give sig selv. Så lidt historie at arbejde med. Har man sin historiebog med hjem, så kan man læse meget om det i bogen også. Men ellers er der egentlig alt, hvad I skal bruge her på den her hjemmeside for Gyldendal. I har også mulighed for at tilgå bogen på computeren, så I kan følge op og læse mere der. Men ellers er det bare at klø på. Hej hej.